Jo alle sammen, velkommen til endnu en video, en lille late night video og faktisk dobbelt upload i dag. Det er virkelig lang tid siden jeg har uploadet to videoer samme dag, men Icon Swaps 2 er lige kommet ud her for 19 minutter siden, og sidste gang der var der rigtig stor efterspørgsel i forhold til hvad jeg vælger, hvad jeg vil have, I skal vælge, hvad jeg synes I skal vælge. Jeg skal selvfølgelig ikke bestemme noget som helst, så jeg vil i den her video lige gennemgå Icon Swaps, hvad man kan få, og så hvad jeg i sidste ende kommer til at vælge selv, og hvad jeg synes der egentlig er closed, fordi det som jeg synes der er closed, det er faktisk i realiteten ikke det, jeg vælger selv. Så husk selvfølgelig at smide den her video et like, hvis I godt kan lide det her, fordi så kan det selvfølgelig være, at jeg også gør det, når Icon Swaps 3 og 4 kommer ud. Jeg gætter på, at der kommer sådan 4 gange Icon Swaps i løbet af sådan et år. Husk selvfølgelig også at subscribe til kanalen, og lad os bare komme ind og kigge på det. Okay venner, lad os starte fra en ende af med at gå ind og se på det. Jeg har faktisk slet ikke været inde og kigge, så jeg håber virkelig, at det er en ting, at det nu er blevet sådan her. Og det er det selvfølgelig. Og igen, så kan man altså få 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9 tokens nu, hvilket betyder, at der i alt kommer 18 tokens. Det skulle ikke være så svært, det her selvfølgelig. Der er meget squad battles, men nu er det heldigvis sådan, at der er en masse andre ting, man også skal klare igennem squad battles. Blandt andet ham her, Matheus Nunes. Så der vil jeg altså råde jer til, få nu klaret ham her, Matheus Nunes samtidig. Det kan I lige så godt. Der er selvfølgelig også nogle ting her. Martinez, han udløber om 3 dage, men hvis jeg alligevel laver Icon Swaps nu eller i morgen, få nu også bare lavet ham. Det kan man lige så godt, fordi selvfølgelig, når man er road to glory, ligesom jeg er, så kan man ikke sige nej til nogen gratis ting. Men lad os selvfølgelig komme ind og kigge på, hvad man kan vælge. Jeg har faktisk slet ikke kigget, det er selvfølgelig blevet leaget på Twitter og alt sådan noget der, men jeg har bevidst valgt ikke at kigge på det, fordi jeg vil gerne have, at I får min first impressions her. Og jeg kan se, at det her, det er stadig Future Stars tokens, så hvornår kommer vi lige til Icon Swaps? Det må være her, eller hvad? Og så er de i omvendt rækkefølge. Det var da godt nok træls. Nå, vi starter her fra en ende af. 2 tokens for en 25 gange 81. Selvfølgelig de her foderpakker 25 gange 82, 25 gange 83. De vil i alt koste 10 tokens, og det skal man have med, fordi hvis man er typerne, der laver mange SPC, der grinder mange spillere, har mange spillere i klubben og sådan noget, så kan man altså lige så godt lave de her foderpakker, fordi du får 75 spillere i klubben. Du er næsten 100% sikker på at få noget godt. Hvis du gemmer dem til en rigtig god promo, så er det altså bare nogle rigtig gode foderpakker. Så er der Angry Middle for 6 tokens, vil jeg umiddelbart ikke sige er worth it. Altså han er 4-4, 1-88 høj, 90 pace. Egentlig et okay kort, men jeg føler bare, at han er så billig på markedet, at der vil ikke være nogen grund til at bruge dine tokens på det her. Så ham vil jeg sige, lad være med at tage ham. Xavi er nok en mand, der højst sandsynligt kun bliver valgt af Barca-fans. Fra dengang Barca var allerbedst, der var Xavi selvfølgelig en stor del af det. Faktum er bare i FIFA, jeg har personligt ikke prøvet ham, men jeg har prøvet spillere, der har mindet om, og jeg gætter på, at han ikke er noget særligt. Også det her med en kombo af 4-stjernede finder, 60-stjernede svag fod, høj workrates og kun 1,70. Altså, det ligner jo egentlig et okay kort, hvis du bare skal spille tiki-taka, men hvis din modstander ikke spiller tiki-taka, og han lige pludselig skal bruge sin fysik eller sine forsvarsevner, så kommer han altså til kort, så ham vil jeg heller ikke anbefale jer at lave. Så er der den her, hvor du får et prime icon for 8 tokens. Det synes jeg egentlig også er worth it, må jeg indrømme. Du kan jo lave en lille kombo af at lave de her 3 foderpakker, og så lave et prime icon. Kunne være en rigtig god idé. Så der er selvfølgelig masser af gode prime icons, men jeg ved egentlig ikke om, om moments icons er kommet ud endnu, om de er kommet ud i aften også, men der er jo nogle af de her tokens, eller nogle af de her muligheder, hvor du rent faktisk kan få en moment-spiller, så det, men det kommer vi selvfølgelig til. Så er der Stoichkov, jeg tror også det er, hans prime, igen 4-stjernet finder, men kun 60-stjernet svag fod. Han er selvfølgelig hurtig, han kan godt skyde, han kan godt drible, men 60-stjernet svag fod på en spiller, som du skal bruge 9 tokens på, tror jeg altså ikke, jeg vil gøre for at være helt ærlig. Så ham vil jeg heller ikke snakke så meget mere om, jeg synes ikke. Igen, de her icons, der samtidig er i de her icon swaps, det er altså bedre bare lige at købe dem, og så prøve dem, og så finder man hurtigt ud af, at det er slet ikke worth it. Altså for eksempel de her 3 spillere, der har været indtil videre, slet ikke worth it. Så er der den her pakke, 91 plus icon pakke, hvor du får enten et prime eller et middle icon. Også en ganske fin pakke, koster dog 10 tokens, hvilket betyder, at hvis du vil lave den her, så er der selvfølgelig en mulighed for, eller så kan du ikke lave alle dem her. Det vil sige, så kan du lave 25 gange 83 og 25 gange 82, hvilket selvfølgelig også er de 2 bedste. Men helt generelt, hvad laver jeg, venner? Hold nu op, gå derned, ja. Men helt generelt, så er det ikke en pakke, jeg vil anbefale, simpelthen fordi, at ja, det kommer vi til, at det er ikke den bedste. Så vil jeg hellere tage den her prime icon pakke, hvor du er sikker på at få en prime icon, og så kan du lave de andre foderpakker. Men lad os gå lidt videre, se hvad der sker. Steven Gerrard, det er simpelthen et moment kort, at du kan få Steven Gerrard moments for 10 tokens, det vil sige, at de ikke kommet ud i aften tokens, eller moments, de kommer ud lidt senere, men, og det giver rigtig god mening, at man så ikke kan se et billede af ham, man kan ikke se stats, så det kan jeg ikke rigtig vurdere, fordi jeg kan ikke rigtig huske, hvordan Steven Gerrards moments kort er, men jeg tror, det er sådan okay, det kunne da være sjovt at få et gratis moments kort, sådan lige efter de kommer ud, men umiddelbart så vil jeg ikke sige det kloge valg. Kafu, Prime, også et ganske fint højrebackkort, et af de bedste højrebackkort i spillet, men er det værd at bruge 11 tokens på? Det ved jeg altså ikke helt, om jeg synes, må indrømme. Så Kafu, ham lader vi også lige ligge. Han er en rigtig god højreback, men jeg tror ikke engang, han er sådan super dyr på markedet. Så er der den her, et Icon Player Pick, hvor du får mulighederne for at vælge mellem et middle eller et prime icon. Det var derfor, jeg synes ikke, den her den er worth it, fordi jeg synes, den her prime icon pakke er bedre end den her, hvor det er 91 plus, men hvor du altså også kan få den middle icon. Men den her er langt, langt bedre, fordi der er bare så stor forskel på et player pick, hvor du kan vælge mellem 3, og så få en pakke, hvor du simpelthen kun får 1. Så den vil jeg bestemt ikke vælge. Jeg vil 100% vælge den her frem for det. Og det er altså også et rigtig godt valg, det vil sige, at den koster 12 tokens, og det vil sige, at du udover det ville kunne lave både 25x81 og 25x82, hvilket også vil være en okay combo, synes jeg. Men så kommer vi til den her, hvor er det derhen? Her, der er der et prime icon for 92, eller som er 92 plus, det er også en udmærket pakke. Jeg har ikke rigtig styr på, hvor mange prime icons der er over 92 rated, men det kunne i hvert fald være en god mulighed. Igen, så synes jeg ikke, du skal lave den her, fordi der er en, der er bedre. Den kommer vi også til. Her, Fabio Cannavaro, også Icon Moments. Igen kan jeg ikke rigtig sige min mening om ham, fordi jeg kan ikke se hans kort lige her. Så ham dropper vi også. Så har vi Prime Icon Player Pick. Det kunne altså være en rigtig god mulighed, og jeg skal jo fortælle jer lige om lidt, hvad jeg kommer til at gå efter. Og den her, den er stadig i mine overvejelser, men jeg vil lige lade den ligge. Du får altså valget mellem 3 Prime Icons, men den her, det er den, jeg har mine øjne allermest på. Prime eller Moments Icon, der er 92 plus. Det gode ved den her pakke, det er, at du kan få Icon Moments, altså Moments Icons. Det er rigtig godt. Det dårlige er, at de fleste Moments, så vidt jeg ved, er over 92 plus, hvilket vil sige, at hvis du endelig får et Moments, så er der altså også chancer for, at det er spillere som Stoichkov eller Van Nistelrooy eller sådan noget, og det har man jo ikke lyst til at få. Men i forhold til, hvilken situation jeg er i, hvor jeg ikke har et særlig godt hold, jeg spiller stadig for kval, så jeg har stadig en reel mulighed for at komme med til playoff, så bliver jeg bare nødt til at tage den chance for at få en spiller, der kan gøre en kæmpe forskel på mit hold, og det er altså den her pakke, må jeg indrømme. Stjerne eller Prime Moments 92+. Så er der Godintia Prime, han er den sidste spiller, vil jeg aldrig bruge alle mine tokens på. Altså lav, hvis I endelig vil have et godt icon, så lav nogle af de der icon pakker og håb på, at det bliver noget derfra, fordi Godintia, han har 5-star skills, han har gode work rates, han er ikke så høj, det er et ganske fint kort, men det er, du skal altså bruge, du kan ikke lave andet, du bruger alle dine tokens på det her, og jeg bider lidt mærke i, at han koster 17 tokens, og han er max. Men jeg har hørt, at der skulle komme 18 tokens ud. Det er i hvert fald det, jeg tror. Så alle de ting, jeg siger i løbet af den her video, det er altså ud fra, at der kommer 18 tokens. Men nu vil jeg fortælle jer, hvad jeg synes det klogeste er. Det klogeste, 100%, hvis du har en helt normal account, det er at lave den her Prime Icon pakke, hvor du får et Prime Icon, og så lave de her 3 foderpakker, hvor du får 75 spillere, og ja, 100%, du skal nok få noget godt. Gem dem til der kommer en fed promo. Hvis du allerede kan nå at lave, lad os sige, de her 2 pakker og åbne dem nu, så er der altså mulighed for at få Granato Sanchez, Kimpembe, Mané, alt muligt godt. Martinez koster også kassen, men det vil jeg gøre, hvis jeg havde en helt normal account. Det jeg tror, jeg kommer til at gøre, det er enten den her, hvor den hen? Den her Prime eller Moments pakke, den koster 16, det vil sige sammen med den, så vil jeg kunne lave den her 25x81, og ellers så går jeg lige et skridt ned på Icon pakken, tager det her spillervalg med Prime Icons, og så laver 25x82. Det er de 2 ting, jeg overvejer, fordi jeg bliver nødt til at, ja, hvad skal man sige, go for glory. Jeg bliver nødt til at få et af de her Icons, og så håbe på at få et, der virkelig kan gå ind på mit hold, Cruyff, Ronaldo, Eusébio, et eller andet i den stil. Nogle af de top tier icons. Tror jeg får noget? Nej, det gør jeg nok ikke, men jeg håber selvfølgelig. Men 100%, hvis jeg var jer, alle jer derude, uanset hvem jeg er, medmindre du også kæmper for playoff ligesom mig, så skal du selvfølgelig overveje det, som jeg gør. Men ellers så er det altså de her 3 foderpakker, og så selvfølgelig et prime icon. Det er det bedste, du kan få ud af den her omgang Icon Swaps. Der er ikke rigtig nogen af iconsene i sig selv, der er worth it. Altså jeg synes det kunne være sjovt at tage Cannavaro eller tage Steven Gerrard, Fordi så får man altså et prime moments kort, men når de endelig kommer ud i pakkerne, så kommer de også bare til at være okay billige, fordi det er jo ikke top 10 icons. Altså, jeg tror ikke, der er nogen herinde på, i mit kommentarfelt, der vil kalde hverken Gerrard eller Cannavaro for top 10 icons. Men ja, det var simpelthen min mening omkring det. Jeg synes, den her, den ser rigtig tempting ud, men igen, så er det bare det der med, man kan altså få en prime moments Van Nistelrooy eller Stoichkov. Du kan da også bare få en prime Stoichkov eller prime Van Nistelrooy, og det har jeg ikke rigtig lyst til, specielt fordi jeg har Van Nistelrooy i forvejen. Men i hvert fald så kommer der altså til at være en hel masse grind her de næste par dage, selvfølgelig. Det er det altid, når det er Icon Swaps. Masser af squad battles, men det betyder så også, at vi kommer til at få fat i Martinez, vi kommer til at få fat i, hvad den hedder, Matheus Nunes, som by the way ser fuldstændig sindssygt ud, vanvittigt kort. Og han kan man altså bare grinde samtidig, selvfølgelig. Han kan godt lige have haft 3-4-stjerne skills eller weakfoot, men ja, Matheus Nunes, det er bare et kort, man skal have fat i. Så det var ellers alt for den her video. Jeg håber, I fik noget ud af den. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvad I har tænkt jer at vælge, og om der er noget, jeg har misset fuldstændig. Hvis I kan gøre mig klogere, så må I selvfølgelig rigtig gerne bruge kommentarfeltet på det. Men ellers så håber jeg, I synes, det var fedt lige at få sådan en late night double upload for lige at fortælle jer, hvad jeg synes om det her Icon Swaps 2. Det er i hvert fald altid spændende som Road to Glory man at kunne få nogle gratis kort. Så tusind tak fordi I så med. Husk at smide videoen, like, subscribe til kanalen, hvis I er ny, og ellers så ses vi altså bare i næste video.